Ja, i dag der skal vi lave en lille reaktionsvideo på fodbold. Allerede nu, det er ikke helt rigtigt, men jubler mod sit gamle ud. Det gør man. Mere end hvad man gør normalt, når man skruer. Ja. Lad os se videre. Ja. Men det skal også siges, at i fodbold, det er ikke altid, der er fair play. Og i dag, der skal vi se nogle fodboldklips, hvor at vi er ude i 0% fair play. Vi er ligeglade. Og jeg kan faktisk ikke sige, hvad der sker. For jeg har ikke set videoen. For jeg har ikke set videoen. Jamen, det har vi heller ikke. Vi har bare fundet en video. Så ja. Og subscribe. Ja, 10.000. Med det, lad os komme i gang. Okay, Hvem er det her overhovedet? Lige vide som det her overhovedet. Det Det er mere JK, hvis... Shout out til ham. Ja, shout out til ham, hvis I kender ham. Så må I godt skrive det i kommentarfeltet. Fordi jeg ved ikke, hvem det her er. Hvis I kender JK og FIFA, det er ham. Vi starter med Messi. Okay, han slår ikke. Okay. Lad os se, hvad Lionel har gjort. Og kæmpe fris, kæmpe fris. Er kæmpe fris. Okay. Og Kæmpe fris, den bliver lige slået i hovedet. Kæmpe fris. Ja, det er jo bare lidt Man kan også se, at der er nogen, der kommer op i slås. Og den hedder 0% fair play moments in football. hvis I godt vil se den selv, så har vi navnet lige her. Så. Og det der, det er bare så dumt af internet, fordi sorry, grund til at ikke sparker. Så decideret sparker ud efter Duku. Det er bare fordi Duku han gjorde det her, efter at have været på banen i 5 minutter. Hvad gjorde han nærmest mere end internet? Ej, stop det der, man kan ikke se ham. Ej, hvad sker der? Så skal lige se undskyld lige. Ja, men han tror, han er Lige at blive sket i en fejl. Hvad, der er lige blevet sket en fejl. okay, det har jeg ikke set. Gå ned. Prøv at trække ned. Det er her stadig. Træk ned. Hvor er det her, hvor TikTok-profilen den begynder at gøre grin med ham? Eller hvad, er det den? Nej, helt ned. Den er ikke på lommeløb. Det kan man ikke. Nå, det ser fint ud. Nu ved jeg ikke lige konteksten i forhold til, hvad der står, men det er sjældent, jeg ser Usman lyde. Jeg mener faktisk, at det var den her. Ej, det har det ikke været. Det ved jeg ikke. Der var ellers noget. Nå, jeg får... Nå. Ja, undskyld. Ja, undskyld for det. Det begynder at straffesparket. Det tænker jeg alligevel ikke der. Og der er ikke straffespark til argument. Det er det mærkeligt. Så bliver den bare sparket væk. Ja. Ja, okay, det er 0% fair play. Det her, det var en syg kamp. Ja, okay, 0% fair play. Der var ikke meget respekt. Der var sportsmanship og you name it. Hvad laver de? Der er en lille slåskamp. Har en lille slåskamp i gang? Unødvendigt. Okay. Lakaka, han har chancen. Og så bliver han bare væltet. Igen, jeg forstår det ikke. Hvorfor? Barilla, hvorfor? Nej. Okay. Det er ikke ord. Og så i 2 minutter, så slutter vi af. Ja. Jeg vil se. Når vi har set 2 minutter mere, så slutter vi den ikke. Okay, det fortsætter bare. Ej, men du kan ikke vinde over Zlatan lige nu. Altså, du ved, Zlatan han kommer ud af Det kan man ikke. Zlatan vinder. Zlatan vinder lige meget ved, man kan ikke vinde over ham. He speak about me, mama. Han siger, at Zlatan taler om hans mor. Det var så fedt. Og det her klip, jeg har faktisk aldrig set det fulde. Jeg har bare set nogle små bidder af det. Et minut. Ja, det er lidt okay, Harlan. Kommer op i noget slås. Det burde ham, der vide, han sidder. Der sidder virkelig en City-fan. Okay, hvad? De der to, de er to tabere. De er virkelig bare to tabere. Alt det her, det er jo faktisk pinligt. Altså, ja, det der sker nu også. Han rører ham. Så pinligt. Ja, altså Mopay og Martinez, det er bare ydmygende. Det er faktisk bare det der. Ja, det var lidt det. Det var lidt det.
Hvis I kunne lide det, så like, så kommer der mere. Men ellers så bare have det godt.